Det næste klip starter lidt sjovt, fordi han lyder som en karakter fra Drengene fra Angora. Så bliver det en lille smule trist i midten, og så slutter det faktisk også meget sjovt. Man kom ind, der var det jo... Var de jo fremme med det samme. Goddag, nogen sagde goddag, Jensen, nogen sagde goddag, og nogen kaldte mig Møller, og andre kaldte mig lillebror, altså. Men du var med det samme. Når man mødtes der, så opdagede man sådan set ikke, fordi der var gået 3-4 timer eller sådan noget. Man var velkommen lige med det samme i hvert fald. Det var alle. Det bliver aldrig på den måde igen, men altså, det skal jeg så ikke helt kan sige jo alligevel. Men for mit vedkommende bliver det jo aldrig, når der er så lang tid, der er det ryge for op ud, altså. Nogen sagde goddag, andre sagde goddag, og så sagde jeg goddag. Så var der en, der smadrede glas, og så sagde jeg goddag. Er det lillebror? Så kom rygeforbuddet, så var der ingen, der sagde goddag. Nogen kaldte ham Jensen, andre Møller, et par stykker kaldte ham lillebror. Det værste er, han sikkert hedder Nielsen og ene barn, ikke? Jensen, Møller, lillebror. Det er umuligt at se med alt den røg. Goddag. Nej, det er en stol. Havde man dog bare måtte ryge på verdening over 40 kvadratmeter, så havde Ørsted jo været en metropol. Når folk skulle på ferie, havde de tænkt, hvor skal vi hen? New York, Barcelona eller Ørsted? Jamen, så er det også tageligt, man ikke bare må ryge løs, når hele byen er under 40 kvadratmeter. Nej, i gamle dage, du, der var der aerobi på kronen, og alle havde kold. Dengang var vinduerne var gule, og døren havde klistret fast til hånden. Og nogen sagde goddag, og andre sagde goddag. Jeg kan virkelig se det igen. Nogen sagde goddag, Jens, og nogen sagde goddag. Og nogen kaldte mig Møller.